På BM Silo ved Holstebro producerer de stålsiloer, leveret som samlesæt til landbrug og industri. Virksomhedens 38 ansatte producerer over de 2.000 siloer, hvoraf 80% går til eksport. Vi arbejder i et område, som er lavteknologisk, og metal kan man bukke, bøje og lave huller i hele verden, over hele verden. Så vi er en logistikvirksomhed, der kan lave kundetilpassede løsninger på rekordtid. Men sådan har det ikke altid været. For blot få år siden henvendte virksomheden sig til Teknologisk Institut for at få hjælp til at købe en robot og automatisere. Konsulent Arne Kolse var dog ikke sikker på, at en robot ville løse virksomhedens problemer. Automatisering er jo nok altid godt, men for mange gange synes jeg, at man får meget fokus på kun at automatisere en proces, hvor man har langt større fordele at fokusere på selve logistikken eller logistikforløbet, før man fokuserer på automatisering med robotter. Produktionen skete som på så mange andre virksomheder, ved at producere til et lager, hvorfra man så pakker varerne, når kunden bestiller. Arne Kolse begyndte sammen med medarbejderne at kigge nærmere på produktionen. Jeg kigger efter fløv, og jeg kigger efter mange af de tab, som man taler om i lean. Hvor effektiv er deres arbejdsgang, hvor godt er deres fløv struktureret. Og så går vi egentlig mange gange og snakker lidt med medarbejderne, hvad det er, der forhindrer i at lave nogle processer om. Og på den måde bygger vi mange af vores ting op nedefra. Og medarbejderne tog godt imod udfordringerne og kom med input til produktionsforbedringer. Hvis vi har en idé til, hvordan det kan gøres både nemmere og hurtigere og mindre løft og alt det der, det kan jo kun være en fordel for os, at vi kommer med på rådet. Lean, det kan også godt være et moderne ord. Så jeg tænkte, hvad skal vi ligesom sige til de her folk med det? Så jeg laver en oversættelse, der hedder, at lean herovre i Vestjylland, det er lige med sund fornuft. I et samarbejde med ledelsen og medarbejderne er hele virksomhedens produktionsflow nu ændret. Alt er anderledes. Nu produceres og pakkes i én arbejdsgang. Før var de jo serieproducerende, og det vil sige, at de havde en relativt lang genløbstid. Omkring 2-3 uger. Jeg tror i gennemsnit, det var 3 uger. Og det vil sige, at der var mange arbejdsgange i forbindelse med deres mellemvarelager. Og det er nogle af de arbejdsgange, vi får det elimineret, ved at vi laver direkte ordreproduktion. Og det er en succes. Tallene før og efter taler deres tydelige sprog. Før lean-processen producerede BM Silo 25 siloer om ugen. I dag er tallet 40. Med samme antal medarbejdere. Pengemæssigt har det været en fantastisk succes fra dag 1. Vi kunne nedbringe vores lager med det samme. Altså, vi producerer jo ikke til lager længere, vi producerer til ordre. Og vi er jo langt mere fleksible, når kunderne ringer og siger, I kunne vel ikke lige nå at lave den rettelse? Jo, det er ikke noget problem, for vi går først i gang lige kort tid, før du skal have den. At produktionen er lavet om, betyder også færre ensformige løft for medarbejderne. I dag der er jeg nær så træt, når jeg kommer hjem, som jeg var for til at begynde med. Og så. Det er helt sikkert en positiv udvikling, der er sket. At virksomheden lyttede til Arne Kolse, er de i dag rigtig glade for. Hvis vi ikke havde været igennem lean-processen her, så havde vi haft over det dobbelte lønudgifter på det. Og hvis der ikke havde været andre forhold, jamen, så var vi gået for lidt i dag. BM Silo er først nu klar til at automatisere yderligere og har for nylig indkøbt en robot. Og et råd til andre i samme situation lyder. Se på, hvad muligheder der er for at lave totalt om på det. Og lad være med at begrænse sig i første omgang af, om der er nogle kæmpe barrierer for at udvikle sig. Og frem for alt tage en rådgiver med, der har prøvet det før, sådan så man ikke behøver alle faldgrupperne.